Vi skal have et asylstop. Flygtningekonventionen er inhuman. Konventionen lokker folk ud på en farlig rejse. Mange dør undervejs. Tilbage i lejrene sidder de mange, som ingen eller kun lidt hjælp får. Vi belønner de få på bekostning af de mange. Vi kan hjælpe langt flere for færre penge i nærområderne. Det er på tide at gribe fat om nældens rod og træde ud af konventionen. Et asylstop her og nu er ansvarligt og nødvendigt.